Vi siger altid, at man skal læse BT af lyst. Altså BT, hvis man ligger fremme med 3-4 andre aviser, så skal det være BT, man tager først. Fordi at man har lyst til at læse avisen. Mange af morgenaviserne er elitære, og man fornemmer, at man får lektier for, når man skal bladre igennem avisen. Og det er det samme, der kommer ud af hanerne, og vi har noget af verdens bedste drikkevand. Men det er måske det, der er den absurde kultur. Ja, lige præcis. Altså Nestlé kunne være en krog til et eller andet, ikke? Ja, og man tror, du ved ikke, og billedet er det sådan, at vokser et egetræ over det. Jamen det er jo derude, nyhederne er. Altså herinde er der ikke nogen nyheder. Det er derude, nyhederne er, og det er derude, vi skal have vores journalister ud og arbejde. Jeg kan godt lide, jeg kommer faktisk som regel rigtig god tid, fordi jeg godt kan lide at være der, inden det er sådan helt går løs. Jeg kan godt lide at komme tæt på græsset, ned og dufte det, ligesom mærke atmosfæren, her tuller spillerne rundt. De er ikke rigtig i kampsituationen endnu, men er også i gang med at lade op. Altså det er jo simpelthen balancen, når man laver sport. Hvordan kan vi være tæt på de kilder, men samtidig også være klar til at være kritiske, hvis der er nogen, der fifler med økonomien, eller nogen, der doper sig, eller nogen, der fortæller historier, som ikke er sande. Det er en balancegang, som vi hele tiden skal prøve at gå. Man kan jo sige, at magten driver ned ad væggene på Christiansborg. Det er meget håndgribeligt, hvem der styrer tingene, og alt, hvad der foregår her, er vigtigt. Det sætter selvfølgelig en helt særlig stemning. Men os, der får lov til at komme her ind i boblen, vi skal jo huske, hvordan tingene bliver oplevet, også fra Ringsted og Thisted og Nørresnede. Så det er vigtigt, at vi også minder os selv om, at det bare er et stort hus. En af de ting, som jeg er glad for, hvor vi adskiller os, det er, at vi virkelig anstrenger os for at gøre ting vedkommende og til at forstå. Der er ikke sådan noget snobberi i den måde, vi formidler politik på. Debatstof for mig, det er kontroverser, konflikter, følelser, holdninger, meninger. Det kommer også over nogle gange. Der skal vi være et filter. Vi er et meget vigtigt filter på, at det er anstændigt, det der foregår. Men jeg synes generelt, at danskerne er enormt optaget af debatten. Og jeg synes, de sociale medier har gjort debatten tilgængelig for alle danskere. Man behøver ikke troppe op i et forsamlingshus. Man behøver ikke være medlem af et politisk parti. Mit navn er Tanja Gullengren Larsson, og jeg er sundhed- og træningsekspert for BT. En god BT-historie som træningsekspert, det er at finde behovet, finde de hverdagsproblemer, folk kan have, og så simpelthen hjælpe dem, finde den måde, den guide til, hvordan lige præcis du kommer ud. En af de måder, jeg holder fingeren på pulsen på, det er at afholde de her hold. Fordi så finder jeg inspiration, jeg oplever problemerne, og kan derfra skrive om det. Altså jeg er stolt over at arbejde på en avis, der er 100 år gammel. Altså det er en avis, som har en kæmpe historie, en avis, der har lavet afsløringer og fortalt rigtig mange nyheder til danskerne gennem de 100 år.